Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må I gerne efter et like. Og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad, for jeg har været sindssygt glad for den her serie. Og så kan jeg svare på et spørgsmål i dag fra Jeppe Toft Jensen, der spørger, hvad min livret er. Og jeg kan aldrig helt finde ud af, hvad min livret er, men jeg er faktisk glad for sådan en... Jeg tror faktisk for nylig sammen med min livret, måske sådan nogle thailandske rispapirsruller, hvor der kun er en masse grøntsager i. De smager faktisk ret godt. Dem skal I prøve at spise. Ja, de smager ret godt. Det kunne godt være, det er dem lige for tiden. Nå, men hvis I gerne vil have jeres spørgsmål med, så skriv nogle kommentarer og nogle spørgsmål nede i kommentarfeltet. Og så lad os komme videre. Vi er på den her tv-station, hvor vi skal finde ud af... Jeg ved faktisk ikke. Vi skal se et bånd. Det er rigtigt. Vi skal se et bånd fra sidste års festival. Okay, der er det studiet. Okay, lad os komme ind og kigge rundt. I dag er det meningen, at vi skal skyde et musikshow, så prøverne starter et hvert minut. Kan starte et hvert minut. Er det herinde, vi skal ind? Okay, det bliver lidt spændende at se, hvad der sker herinde. Studio 1. Kan jeg vide, hvor mange studier vi kan gå ind i? Og hvor er Mimikyu? Mimikyu er en suit, nej, på mig. The Yanma cameras are very popular among our viewers. Keep up the good work, Roger. This show could really use your ideas. That's really nice to hear. I hope I live up to your expectations. Mr. Clifford. Ah, good to see you again. Here he is, the young man I was telling you about. Oh, Tim Goodman, the detective, right? Og han er chefen. Nice to meet you. I'm Ethan Graham. He's the president of GNN. And I've been told that you've been a really big help to my staff members here. And I assume this little guy must be your assistant. He sure looks official with that hat on. Actually, Tim is more the assistant here. So anyway, you came here to look at the videos? That's right, the videos. I'll go get him. Be right back. Thank you. I hope it's not a problem. No, it's nothing. You've really helped us getting some of our scoops lately. It's only fair we return the favor. Absolutely. How about a tour of the studio while we wait for Mako to return? I'd love it. Thank you. Okay, så vi får en lille tur, eller hvad? Yes, Mako havde helt glemt alt om den video, vi gerne vil have. Det havde ikke regnet med, at det ville tage så lang tid at se den video. Jeg har faktisk tabt alt min... Alt omkring, hvor spændende jeg var. Jeg havde glemt det i hvert fald, hvor spændt jeg var på det. Nå, det er ikke noget, vi kan skynde os med i hvert fald. Lige nu bliver vi nødt til at se, hvad Roger vil. Og se. Ja. Vi må hellere få den der rundtur i hvert fald. Ja, okay. Let's check out the studio while we wait for Mako to get back. Lad os tjekke rundt omkring på studiet. Yes. Hvad siger ham her til os? No, it's you. Jeg er blevet fortalt, at du kigger efter din forsvundne far, mens du arbejder som detektiv. Det er en ret rørende historie. Jeg vil ønske, at en dokumentar med dig som hovedkarakter ville være et kæmpe hit. Den store detektiv. Tror du ikke, det ville være en god titel? Sikkert. Prøv lige at høre på ham tale sig på den måde. Tror han, vi gør det her for sjov? Vi spørger lige om Roger. Han er en utrolig god producer. Det bliver jeg nødt til at indrømme. Jeg har høje håb for den unge mand. Det lyder som om Roger er mere end bare en nice guy. Ja, han er ret utrolig for en præsident at tænke så højt om ham, hva'? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Mit firma er bredt kendt for at være en tv-station med et af de højeste momentums de her dage. Og det er alt sammen takket være Roger og hans team. Jeg håber ikke, de er indblandet i et eller andet snask. Right. Du må tjekke rundt i studiet, mens du venter på Mako. Der er en masse forskellige interessante ting at se ham. Vi gør det ret godt, takket være vores dedikerede seere. Vi regner med at være foran modstanderne eller konkurrenterne ved at lave ny teknologi, som ingen kan kopiere. Præsident Graham er godt kendt som god producer. Han har praktisk talt lavet hans helt egen ære af tv tilbage i dagen, eller i fortiden. Jeg er meget beæret over at arbejde med sådan en mand. Og så den gut er lidt mere end bare gammel. Han føles lidt mistænksom over, når jeg tænker på det. Stop det, Pietro. Han føles som om, han er en sød mand. Der er et eller andet mystisk herinde. Hvorfor er det alle de penge fra? Hey, er du venner med præsidenten eller et eller andet? Hey, mit job er at filme sammen med Yanma.
Og det er et ret stort kamera, hva'? Ja, det er ikke ret sejt. Det er ret svært at bruge. Det er i hvert fald rigtigt, men det har giver nogle gode skud. Det er lige så godt, som Janmark kan få det. Har du forresten hørt om rygtet? Hvad for et rygte? Du ved, at der er et rygte om, at vi skal bytte ting. Bytte rundt på dem, der arbejder her. Ja, takket være Janmark-kamerne, så har vi fået vores seertal tilbage, og vi er stadig lidt et hårdt sted, så. Og det vidste jeg ikke noget om. Altså, han mener, at der skal nogen fyres, tror jeg. Og det vidste du ikke. Mr. Clifford har tænkt sig at være den præsident, som aldrig stopper. Det er som om, han egentlig er præsidenten for at se, om vi er dygtige nok til at blive her. Nå, så der er et rygte om, at folk skal fyres. Okay. Lad os se nu. Ifølge manuskriptet, så er den første scene, vi skal øve, det er... Hov, er du her bare på en tur? Ja, hvad laver du? Jeg bruger manuskriptet til at tjekke alle steppene for øvelsen. Jeg er den første AD art director, når det altid kommer til alt. AD. Det står for assistant director. Ah, her står det assistant director. Assistent instruktør. Det er mit job at være sikker på, at optagelsen går stille og roligt med den smule tid, vi har til at være her. Er du interesseret i det? Ja, hun er meget sej. Okay, det er faktisk ret tæt på, hvordan det er i virkeligheden, det her. Det er ret sjovt. Hvem delen er ham her? Max Warhol. Han er en Hey! Comedy good. You're the new guy, right? You gotten used to your job? No, I'm not... Oh, you don't have to be nervous around me. Just ignore the fact that I'm a celebrity. Well... I'm sorry, I don't know who you are. What? No way! You don't know the team of Max and Chatot? Well... Sorry, I've never heard of you. I've never heard of you. I've never heard of you. Og den husker alt. Great. There's really no need to rub it in, Chatot. Wow, that was my voice. Of course. Unbelievable. You really don't know who we are, do you? He's not as famous as he thinks he is. Ah, you must know this. Our intro. Max and Chatot, it's Max and Chatot. We're the coolest, you got to admit it. Admit it! Admit it! What? Well... I guess you haven't seen it. Admit it! Now that I see it, you know, I might have seen this act on one of those late night shopping channels. Oh, I think I saw you on a commercial. Yeah? Right, I knew it! Here, let me give you my autograph. Okay. There you are. You'll be the envy of your friends. Yeah, thank you, I guess. En kendt gut, der ikke helt... Okay, vi har hans autograf. Det skal vi nok bruge senere, yeah. Så. Bare pas godt på den autograf, jeg gav dig. Hvis du vil, så kan jeg give dig endnu flere. Det er en speciel deal, vi giver til nye medlemmer. Og det er ikke sådan. Vi stoppede bare forbi i studiet for at sige hej til Roger. Det er alt. Og virkelig. Hvad er det for show, han laver? Ja, det er mest famøse show om musik. Og jeg er chefen. Jeg hedder Max Warhol. Eller verden. Er det bedste, du kan gøre? Har nogen nogensinde fortalt, at du er meget svær at imponere, hva'? Chatot er virkelig god til at efterligne stemmer, hva'? Ja, er det ikke ret sejt? Han er ret talentfuld. Og vi gør det bedste team. Er det ikke rigtigt, Chatot? Come on, giv mig et eller andet. Haha, kan du lide min autograf? Det er spild af papir, sagde Pikachu. Det kan jeg ikke sige. Chat. Okay, du har et ret godt trick. Kan du ofte også efterligne min stemme? Wow, den er blevet helt stille. Sikke en følelsesladet Pokémon. Chat. Okay, du har fået, du har en bedre humor. Du har bedre humor. Det er nogle rimelig hårde ord, du har om din partner. Chat. Og jeg forstår det, for jeg gør virkelig. Det er virkelig hårdt arbejde at være en partners, når din partner er rimelig... du kan ikke bruge din partner til særlig meget. Hey, er det, siger den virkelig det om ham? Den autograf, er den modelleret efter dig, er den ikke det? Tja, det vidste du ikke. Nå, jeg vil ikke kalde den en god sketch, men den er ret unik, er den ikke, den autograf der? Nå, så hans autograf ligner åbenbart papegøjen der.
Nå, de kamerafolk. Grineren. Do you think they're filming something? Wow. That's gotta take some skill. Interested in the Yanma cameras? Huh? Oh, sorry. I didn't mean to startle you. My name's Keith. I'm the assistant director here, but mostly I run errands. Nice to meet you. I'm Tim. Right, I heard about you. Well, Tim, what do you think? The Yanma can fly around and let us film any scene at any angle. This filming style is unique to our studio. Make sure you get a good shot of me. Best looking Pikachu ever! What an awesome idea. Mr. Clifford's idea. You there! You're part of the staff here, right? Have you seen my darling Perugly? No, I haven't. Sorry. I'm afraid it's gotten lost. My poor baby. I'm so worried. Is that really all you can say? Don't stand there. Go look for it. Yes, ma'am. Right away. Some people are so insensitive. And what about you? Why are you just standing around doing nothing? Get out of my way. Yeesh. Wow. That's one cranky old lady. Okay, hun manglede hendes Perugly. Grineren. Hvad med de her jernmager? Åh, oh, er du klar til det her? Er du ikke det? Held og lykke. Den her styrer kamera 1. Den styrer så bare kamera 2, eller hvad? Den er virkelig glad. Okay, de er bare helt oppe at køre. Okay, vi skal stadig tjekke studiet lidt mere. Hvad med ham her? Du kom ud af vejen, knægt. Jeg styrer kameraerne nu. Åh, undskyld. Ved du hvad, jeg trykker lige forbi det her. Ja, han var heller ikke så vigtig. Det kunne jeg godt se. Hvad siger du nu, fyr? Jeg tror, vi har undersøgt studiet rimelig godt. Ja, kan vi vide, hvad der tager Michael så lang tid? Ja, hvem ved? Lad os tage tilbage til der, hvor Roger er lige nu. Hvad er der egentlig herinde? Kan man gå herinde? Nej, okay. Roger, hvor var han henne? Var det... Right. Michael tager i hvert fald hendes tid. Undskyld, at I skal vente sådan. Hvad i verden tager så lang tid? Tag det roligt, Pikachu. Du skal ikke tænke på det, Roger. Tak, men jeg ved det. Måske skulle du... Måske vil du gerne se, hvordan Yanma-kameraerne virker. Ja, kan vi det? Ja, selvfølgelig. Hvem kunne vi bruge som model for dig? Altså, hvis du insisterer, så vil jeg gerne med modellen. Din Pikachu er virkelig klar til det. Er han ikke det, Tim? Ja, han har allerede talt om det lige for et sekund siden. Hvorfor efterlader du ikke tingene til mig? Så skal jeg nok vise dig kontrolrummet. Kunne du vise ham det, Emilia? Selvfølgelig, Mr. Clifford. Vær sikker på, at du lige fanger min charme, Tim. Vær sikker på, at du fanger alt omkring mig. Okay. Bare rolig. Skal vi så... Hvor skal vi hen? Skal jeg følge efter dig? Okay. Kontrolrummet er på den omvendte side. Omvendte halv langt væk fra elevatoren. Var det så herinde? Nej, det er jo nok udenfor egentlig. Jeg tror ikke, det er her faktisk. Eller hvad? Det kan godt være, det er herinde. Omvendt elevatoren. What? Skal jeg så finde det henne? Skal jeg finde det selv? Det er Maxis dressing room. Omvendt side af elevatoren. Det kan godt være, det faktisk var det rum, hvor jeg lige har været. Ham der er assistentdirektøren der. Men jeg kan vide, hvad han siger til os. What's up? Har du fundet Perugly? Nej, desværre ikke. Hvor i alverden kunne den være smuttet hen til? Perugly er Olgas partner. Hun elsker den sådan. Jeg tror faktisk, at det var den dør, som jeg ikke gik ind i herover. Lad os lige smutte tilbage igen. Jeg tror altså, det er herover. Løb, Tim. Ja, er det ikke herinde? Det virker som om, det godt kunne være stedet. Det er det. Oh, en hoot. Er det ikke det, du har? Hi, Hero. Hi. How are you, Amelia? So is this young guy your boyfriend? Huh? No, it's nothing like that. This is my friend Tim, and we're just giving him a tour of the studio. Oh, so this is who you and Mako keep talking about. Nice to meet you. I'm Hero. Nice to meet you, too. Hero's the director of Maximum Music.
That's true. But I'd be completely lost if it wasn't for my partner here. Hoot hoot. Hoot hoot. Hoot hoot. That's Hoot Hoot. It's our timekeeper. It's phenomenal at keeping track of time. We couldn't run this place without it. Hoot hoot. Hoot hoot. Must be really smart. Hey! I'm all ready to go over here! What's the holdup? Oh, I forgot. Excuse me, Hiro. Is Tim over there with you? Yep. Would you mind letting him take a look at the Yanma cameras? It shouldn't take too much of your time. Sure, no problem at all. Thanks, Hiro. I appreciate it. Come on, over here. Thank you. Okay, så Pikachu er klar. Okay, vi skal simpelthen skyde med... Følg instruktionerne på skærmen for at kontrollere Yanma-kameraerne og skyd Pikachu, ligesom du vil have, og så lav en film. Okay. Tim, are you ready to go? You know I've been waiting for you, right? I know exactly how I'm supposed to move. You should take a look. Okay. I'm the great detective Pikachu. I'm using my brilliant mind to trail a suspect. Okay. Over there. That was a close one. Hvad laver han? What's that? It's all making sense. I've got it now. Yeah! A bolt of brilliance! So smart. I'm almost jealous of my own talent. Hvad skal jeg gøre? Pretty smooth moves, huh? That's what you should be filming. Ja, altså bare skyde det. The atmosphere of the scene can change depending on how you film it. Decide on what you want, and then tell Yanma. Okay. Okay. Så jeg skal selv bestemme. Okay, så vi kan selv vælge. Lad os bare sætte noget, jeg gætter på, det er sådan helt tilfældigt. All right, let's start the shoot. Det er nok helt for sjovt det her, gætter jeg på det her stykke. I'm the great detective Pikachu. I'm using my brilliant mind to trail a suspect. Okay, det ser mærkeligt over ud. There. That was a close one. What's that? It's all making sense. I've got it now. Okay, det ser meget mærkeligt ud. Yeah. Den nummer to var rigtig dårlig i hvert fald. So smart. I'm almost jealous of my own talent. Men det er meget grineren. Gætter på, at det er bare sådan en for sjov, ikke? Tell me, was it a good shoot? Ja, jeg synes det er godt nok. Vi gider ikke lave det bedre. Right. Now let's head back. Grineren nok. Jeg lavede en film, jeg godt kunne lide. De Yanma-kameraer, ret utrolig. Tusind mange gange tak. Åh, det er så lidt. Jeg er glad for, at du godt kunne lide at arbejde med dem. Nå, lad os tage tilbage til studiet. Jeg håber, at Maiko er kommet tilbage. Gætter på, hun er forsvundet eller sådan noget. Der er et eller andet lusket. Det var ret utroligt, det du gjorde med at filme Pikachu, så ud som om han var rigtig glad. Jeg er sikker på, at Pikachu er glad for at høre det også. Okay, lad os komme tilbage til studiet så. Okay, vi springer lige derover. Det var bare noget om kameraerne. Det var ikke så spændende igen. Jeg gætter på, hun er forsvundet. Der er sket et eller andet. Og vi skal så finde ud af, løse mysteriet om, hvor hun er henne. Og så finde ud af, hvor det bånd er. Fordi der er et eller andet lusket med det der bånd, ikke vil findes, eller sådan noget. Det er jeg sikker på. Der sker sådan noget snask, ikke? Der står Pikachu og chiller. Maiko er i hvert fald ikke kommet tilbage. Ja? Yeah. Velkommen tilbage. Nød du at bruge Yanma-kameraerne? Jeg har ikke... vi spørger lige om Pikachus skuespilsevner. Jeg har ikke set noget så godt som, når det var hans første gang. Måske er han en rigtig stjerne. Hvor er Maiko? Yes? Er Yanma-kameraerne ikke utrolige? Din assistent er virkelig en god skuespiller. Og din instruktion er også rigtig god. Det er som om, du nærmest forstår, hvad han siger. Hvad i alverden? Okay, vi skal tale med Pikachu. Godt arbejde, Pikachu. Nå, hvordan var det? Hvordan var mit skuespil? Det var faktisk rigtig godt. Alle sammen var virkelig imponeret over dig. Jeg vidste, mand. Jeg er virkelig god til alting. I hvert fald, du er virkelig god til at være rigtig glad for dig selv, ser det ud til. Hey, I der.
Åh nej, ikke hende igen. Har I set min søde pyrokle komme den her vej? Nej, der har jeg desværre ikke. Har du ikke fundet den endnu? Nej, og det er alt på grund af den der idiot guttede mand. Jeg kunne ikke, som jeg burde snakke med min chef om det her. Er der et eller andet galt? Præsident Graham, når det er du. Min søde pyrokle er desværre forsvundet, og åh, det er i hvert fald ikke så godt. Vi har ikke så meget tid, før øvelserne starter. Tim, kan du hjælpe os med at kigge efter den? Selvfølgelig. Nå, jeg gætter på, at vi ikke har noget valg nu. Tusind tak. Jeg skal nok, jeg glæder dig til at se din detektivarbejde i, når du er i arbejde. Hvor er pyrokle? Så vi skal finde pyrokle. Skal vi igen spørge alle? Jeg vil ønske, at Olga holder øje med den. Det lyder som om, der er noget frustration. Det er ikke første gang, den er smuttet. Jeg tror ikke bare, at vi skal ud og sådan finde den? Ish. Jeg tror ikke bare, at vi kan lade være med at snakke med folk, og så bare prøve at finde den. Ah, nu må vi gå ind alle mulige steder, tror jeg. Grineren. Og hun står herinde. What? Har du fundet Pørkli? Nej, desværre ikke endnu. Det må være så ensom. Jeg græder. Den græder sikkert over at mangle mit selskab. Kan du fortælle mig mere om din Pørkli? Det vil måske være i stand til at finde den hurtigere. Pørkli er virkelig sød, og sød som en sårbar blomst. Den elsker sig alle. Jeg ser Pokémon er ligesom blomst. Lad mig lige skrive det ned. Bare skriv en note ned af alt. Pokémon, der er ligesom en blomst. Okay, slap af, mand. Det skal være, den gemmer sig i en blomst. Hey, Tim. Tim. Okay, Pikachu, hvad laver du nu? Hello there, handsome. Oh, wait, it's just me. Oh my god. Slap af, mand. Han er virkelig gøjlet. Jeg kan godt lide Pikachu. Så har vi tjekket det rum. Hvad med at tjekke det her rum også? Der stod ham der, gutten som ledte uden for den her dør, tænker jeg. Det kan være han. Hvem er det? Det er en meget unik Pikachu, du har. Deltager du også i prøven? Nej, jeg leder efter en forsvunden Pokémon. Kunne du spørge dig om nogen ting? Du mener den Pørkle, der skal på Maximum Music? Jeg har ikke set den i dag. Okay. Jeg tror, du bedre skal kigge i nogle andre områder. Der er ikke nogen, der kommer den her vej, men er der noget, du har opdaget? Da jeg kom herind, så var døren låst op. Stemmer. Låst op? Ja, du ser, der er det her sted, hvor Pokémon'er skal være... Der skal på showet, de plejer at blive lige. Og døren var meningen, at den skulle være låst, men, og der var ikke nogen rundt omkring, så Pokémon'erne ikke løber væk. Så du tror, der er nogen, der er kommet før dig, og måske har glemt at låse den? Ja, men der er ikke nogen måde, hvorpå jeg kan være sikker på det. Mavel. Hvad er Mavels specialitet? Den er virkelig god til kalligrafi. Den holder en pensel med dens tænder, og så svinger den rundt omkring. Og den er virkelig god til det, og den laver noget fantastisk kunst med det. Okay, det lyder faktisk utroligt skræmmende på en eller anden måde. Ja, dens mund er jo bagdelen der, tror jeg. Marvel. Venter du på din tur? Marvel? Ja, det er det. Har du set den nogen steder? Pørkle i hvert fald. Der er ikke kommet nogen? Okay. Lad os fortælle os, hvis der kommer nogen. Okay, så der er en... hvad delen er her? Gider hvad der er i boksen? Der er en advarsel på. Der er en Magnemite indeni. Lad være med at åbne den, indtil optagelsen begynder. Du burde ikke lege med det der. Der står der en Magnemite indeni. Gør der ikke det? Magnemites har utrolige elektromagnetiske bølger, og det kan få udstyret til at gå i stykker. Det er derfor, den gemmer sig deri. Okay, der er en Magnemite deri. Godt at vide. Så den kan simpelthen få tingene til at gå i stykker hen. Det er lidt farligt måske at have en Magnemite med til sådan et sted. Så. Hvad er der herinde? Er det endnu et sted, hvor man laver ting? Okay, der er alt muligt gøjl herinde. Det er måske bagscenen her, hvor jeg har været. Hvad så? Jeg har ikke set den herovre. Okay, han ved intet. Ved du, hvad det er? Det er en eller anden trolley eller sådan noget. Det kan være, de bruger den til showet. Okay, der er intet her. Er der det? Kan vi finde en pøkkel herinde? Der er nogle andre kasser. Der er videre. Er det her indgangen faktisk til showet, hvis man går mod skærmen her? Det tror jeg, det er. Det er sikkert scenerne, der er herinde. Er det ikke det? Det er den der dørs vej, som jeg ikke sådan lige har tjekket. Ja, det var det fuldstændig. Hende har vi spurgt om Pørkle. Right.
Du ved, jeg har måske set den ude i hallen. Jeg tror ikke, at den kan finde ud af at bruge elevatorerne, så jeg tror stadig er på den her etage. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. No, it's you. Jeg vil gerne have øvelserne startet uden Perkley, men hun er ansigtet for showet, så vi kan ikke starte uden hende. Nå, vi må hellere finde den hurtigt så. Det vil være en stor hjælp, hvis du fandt den. Jeg ser frem til at se dig i action. Eller i aktion. Hvad siger hun? Jeg ved ikke så meget om den, for at være ærlig. Det kan være, du skal snakke med nogle af de andre. Ja, de virker ikke som om, de ved så meget, dem herinde, hva'? Og det her er ikke så godt. Hvad er der galt? Min kamera opfører sig mærkeligt. Hvad er problemet med kameraet? Skærmen blev lige pludselig sort. Måske der er noget inde i, der er gået i stykker. Perkley er forsvundet. Er den blevet stjålet, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Alle sammen her har dårlig hukommelse, når du kender om Olga. Jeg vil ikke blive overrasket, hvis der er i mindst en, der overvejer at stjæle den der Perkley. Ikke at nogen vil gøre det, når du lige... Altså, der er simpelthen nogen, der kunne finde på at stjæle den. Fedt. Hvad med dig? Kan du finde på at stjæle en Perkley? Det ser ud som, at Perkley ikke kan lide de andre, eller ikke kan lide Chatter. De har altid en glo udfordring mod hinanden, og de kan ondt på hinanden i hvert fald. Nå, selv at filme dem sammen er for besværligt. Okay, så Perkley og den der papegøje kan ikke lide hinanden, grineren. Okay, jeg har selvfølgelig ikke lige snakket med de der jernmager der, men jeg tror, jeg stopper afsnittet her, og så undersøger mig, om vi kan finde Perkley i næste afsnit. Husk efter at like, og ja, det her det var Detective Pikachu, og skriv et spørgsmål ned i kommentarfeltet, og så ses vi. Hej!